Det var en dyr reparation. Den kostede en del penge. Og til slut her i videoen, der vil jeg så fortælle, hvor mange penge jeg har brugt på selve bilen. Og regne det ud i slutningen af videoen. Det er ikke normalt, at jeg optager med publikum på. Nå, nu må jeg blive der. Men hvis du sådan begynder sådan der, så kan det godt være, at man bliver sådan lidt. Det er sjovt. Hvad så sammen, og jeg velkommen til den her video. Som I nok kan se på titlen, så har jeg gjort et rigtig, rigtig dumt køb, vil jeg selv sige. Og med en masse nok også andre også sige. Og de sagde, at det var et dumt køb allerede, da jeg købte. Men ja, i den her video her, der skal jeg gennemgå, hvorfor det egentlig er et dumt køb. Og hvad der egentlig er sket siden da. Juli måned, der købte jeg min første bil. Og det var en Golf 5 stationcar. Den har været lækker, den har kørt dejligt. Og den har alt det der, der er ikke været så meget der. Jeg købte den der, og så i slut august, der fyldte jeg 18 år. Så der kunne jeg køre alene. Og jeg har kørt i den lige sådan der. Og jeg har cirka kørt 12.000 km i den. Og det er sikkert på 3 måneder. Så det er cirka fra start af september til januar her, har jeg kørt cirka 12.000 km. Og det er det del. Men jeg har også kørt lidt rundt omkring i den. Og den har også været rigtig god at have ved sig. Så man kan sige, at jeg får brugt den i hvert fald. Så kan man altid diskutere om, hvor dumt det købet er. Men jeg købte den af nogle specifikke årsager. Nogle af de ting, som jeg havde til at krav til min første bil, det var, at den skulle, for det første skulle den være rummelig. Fordi jeg gider ikke have en bil, der kun kan føre mig fra A til B. En anden ting, der så skulle være i bilen, det er, at den skulle føles ny indvendig, fordi jeg gider ikke have en gammel skrammelkasse, som der føles som det gamle årtusind at sidde og køre i. Nice. Det tredje krav, det var så også, at den skulle have manuel gear, fordi det er eftersom det er min første bil, så skal jeg lige lære og så bruge manuel gear, og så kan jeg altid få automatgear senere hen. En ting bilen selvfølgelig også kunne putte, det er, at den skal køre langt på literen, fordi sådan en lille studerende som mig, han skal ikke have en eller anden benzinslugende motherfucker, der kører 5 på literen. Den skal gerne kunne køre de der 15, 16, 17, 18, 19, 20 der. Og når den kører langt på literen, så skal den også selvfølgelig også være økonomisk, og det har den sådan til dels også været. Og så den sidste ting, det var, at der skulle være en lav risiko for reparationer. Det var blandt andet også derfor, vi valgte en diesel og en 1,9 TDI, fordi en diesel, der har kørt langt, den har ikke lige så stor chance for at ligesom gå i stykker som en benzin, der har kørt langt. Det er i hvert fald det, jeg har fået at vide. Og så var der også en 1,9 TDI, som er en motor, der har en rigtig god historik i at kunne køre rigtig langt, uden der sker nogen specifikke fejl. Jeg havde så bare den motor, der sidder i min, det er den model af TDI'en, 1,9'eren, som der bare skulle have nogle fejl. Så, det fandt vi ud af. Men ja, hvad der skete siden jeg har fået bilen. Jeg kom ud for min første store reparation for små 2 måneder siden nu. Det var tilbage i oktober. Jeg har kørt omkring 4-5.000 km i bilen. Det starter faktisk med, at jeg er på vej i skole, og jeg kører på motorvejen. Allerede der begynder at sige nogle mærkelige lyde med, at jeg tænker sådan, okay. Det kan godt være, der lige sker den første ting her, den lyder lidt sjovt, den har været lidt mærkelig dagen op til, men det går nok. Jeg kommer kørende i skole, kommer ind til byen af, det begynder så stadig sådan at hakke lidt sjovt i det, og er lidt mærkeligt. Jeg kommer så ind til et sving, 3 gader væk fra min skole af, og så kan jeg godt mærke, okay, der er et eller helt galt her, og det var som om, at der var det ene dæk over i højre side, det var ved at falde af, og sådan noget der, det var en sygt mærkelig følelse. Jeg kører så op på en parkeringsplads, og så får den parkeret der. Jeg ringer så der til mekaniker, som jeg mødte i byen på et tidspunkt. Ringer så til ham, og så spørger man ikke, kan bilen. Han får den hentet og kører ud på værkstedet, og så får
han lige tjekket, hvad der er galt. Det han så forudsiger, at det der er fejl med den, det er bare, at der mangler en dyse. Og en dyse er sådan en, der sidder i motoren over, eller sidder i sin cylinder. Jeg ved ikke så meget om motoren, men det var en dyse, der var gået. Det var en, der skulle fikses, eller skiftes ud. Så vi fik købt en ny, skiftet den ud. Det var så ikke det, der var problemet. Hvad der så var problemet, det vidste vi ikke, men det var højst sandsynligt noget inde i selve motoren. Og hvis vi skulle have taget motoren, skilt den af, kigget ind for at se, hvad der var problemet, så ville det koste rigtig mange penge. Bare i mandskabstimer, og så var det ikke engang sikkert, at det der var fejl. Ja, så var det så, at jeg kørte ud til en anden mekaniker med bilen, og så var det også, at vi konkluderede, at den her motor her, den skal bare skiftes. Fordi så har vi en hel reservemotor, hvor næsten alt virker på nær et stempel, som var det, der var galt under cylinderen. Det tror vi, vi ved det ikke endnu. Men det var højst sandsynligt, at det der var galt. Et stempel, men det vil tage lang tid at fikse. Så vi fik ny motor i. Den har egentlig fungeret fint siden da, men da jeg så kørte fra værkstedet, så var der sådan en motorlampe, der blinkede, og jeg tænkte sådan, okay, jeg lige får den skiftet, men det kan vi så få fikset en anden dag, fordi jeg har stadig garanti på den. Det viste sig så, at det var en EGR-ventil, og den er egentlig ikke så vigtig igen at få skiftet, men den gør sådan, at bilen den hakker lidt sjovt. Det var en dyr reparation, den koster en del penge, og til slut her i videoen, der vil jeg så fortælle, hvor mange penge jeg har brugt på selve bilen, og regne det ud i slutningen af videoen. Der var det der med den der ventil der, det bliver lidt teknisk nu, det gør det så ikke lige nu, fordi det der så skulle til at ske, det var, at det blev vinter, og jeg skulle vinterdæk på. De vinterdæk, jeg har fået med bilen, de var slidte, så jeg skulle til at købe et par nye vinterdæk, og det kostede i hvert fald lige lidt over 3.000, jeg kan ikke lige helt huske beløbet, men jeg har det på computeren her et sted. Lidt over 3.000 kroner for et par nye vinterdæk, og de skulle også udskiftes. Det koster også penge. Faktisk for en uges tid siden eller to, der den hakker lidt sjovt, bilen stadigvæk, jeg har ikke fået det der skiftet endnu. Og så er det så, det hakker, og jeg jogger speederen i bund, og lige pludselig, så er der bare et eller andet, der klikker, og så kan jeg se, der er en ny lampe, der lyser, og det er så bare den dieselforvarmer. Så det er heller ikke så godt. Så dieselforvarmeren, den var bare gået, whatever, jeg ved ikke lige helt, hvad det er. Kørte til mekanikeren, jeg får at vide, hvad der er galt. Det var bare den føler, der er problemet. Hvilken føler, det kunne den ikke specificere, så det skal vi også lige have at vide fra et Volkswagen-værksted. Ja, det er sådan set de reparationer, der har været. Vi har fået lavet et motorskift. Vi har i motorskiftet fik vi også skiftet vandpumpe og så tandrem, fordi det kan vi lige så godt nu, hvor vi har motoren ude. Så alt det fik vi skiftet, så fik vi også vinterdæk på. Men jeg tænker, fordi jeg ved det nemlig ikke nu, jeg har ikke siddet og regnet på, hvor meget det kostede mig at have bilen nu, fordi jeg sidder sådan her nogenlunde estimeret, hvad bilen har kostet, og så hvad reparationer koster at lægge det sammen. Så er vi oppe på et eller andet måske 70.000 eller sådan noget der, tror jeg. Men nye dæk, reparationer, diesel, forsikring. Jeg kunne godt tænke mig at se sort og hvidt, hvor mange penge jeg har brugt på det her. Og jeg har været så smart, og jeg har brugt alle de penge, jeg har brugt på bilen, har jeg brugt på et kort for sig selv. Så er ligesom meget en god oversigt over, hvor mange penge jeg bruger på bilen her. Det skal vi ind og regne på nu. Reparationer, diesel og forsikring. Bilen, den har i hvert fald kostet 43.000, så ved vi det. Og reparationer, der skal vi lige ind og finde de kontoudtaler, hvad for det. Jeg kan se her, en ny motor, der kom vi af med 23.281,73 kroner. Holy rotteost. Det starter godt ud. Så fik vi selvfølgelig også noget nye dæk på bilen, og hvornår gjorde vi det? Det gjorde vi der. Der kan jeg se 3.695 kroner. Det er mange penge, der. Forsikring. Hvor mange gange har jeg betalt det indtil videre? Der er det ud med en forsikring her, der er dækket for de to første måneder, kan jeg se. Og så kan jeg også se her, at jeg, fordi da jeg fik afhentet bilen ud for parkeringspladsen af, så skulle jeg også have, det kostede også penge for at få den hentet, og så også for at skifte den der dyse der. Så det gav jeg også 1633,89 kroner for. Min hund, den gør sådan lidt. Luk den ind. 43.000 for bilen, 23.000 for en motor, 3.700 for vinterdæk, og så 1.600 for den gang bilen den skulle hentes, og der skulle et nyt lyse til og sådan noget der. Jeg har så også lavet noget parkering hen ad vejen, og det har så kostet, hvad det har kostet, men det ved jeg ikke lige helt, om vi kan regne på. Men hvis jeg lige tjekker alle mine kontoudtag her, så er det dieselen, vi skal til. Nu bliver det også spændende her. Okay, jeg kan se her, 200 kroner her. Og der er en 183 kroner her. Så er der en 331 kroner her. Hæft, jeg har kørt meget i starten, kan jeg godt nok godt se her, mand. Det er næsten helt ulækkert. Men der skal ikke gøre ikke særlig meget på kontoen, dengang jeg ikke har kørekort, kan jeg godt se. Der skal man ikke tanke så tit. Der er sådan en forsikring der, den koster 2600, mand. Kan man lulle? Det er så fordi, jeg har betalt for to måneder der, tror jeg. Der var endnu en Uno X. Det er sjovt, fordi jeg altid tanker det samme sted. Det er fordi, det er billigst der. Sådan der, kæft, der er mange tanker, mand. Hvad sker der? Hvis vi også lige prøver at beregne en gennemsnitspris i forhold til meget jeg har givet på tanken, så kan vi også lige regne ud, om det giver god mening i forhold til meget jeg har kørt. Det blev fucking vildt det her, mand. Mange tanker har jeg lige haft. Jesus, der er en cykel her. Okay, nu har jeg alle tallene skrevet ind her, hvor meget der faktisk er blevet brugt. Så vi siger, så lige kan bruge min Excel-skills her. 1, 4. Okay. Det beløb, som jeg så har brugt på bilen per dags dato, det er 41.078 kroner. Og jeg har haft den siden sommer. Jeg har kunnet bruge den i 3 måneder.
Det er også en form for penge, kan man sige. Men der er sådan nogle ting, man skal regne med her, synes jeg. Bilen i sig selv, den har kostet 43. Og hvis jeg kan sælge den en dag, lad os sige, altså det er jo ikke penge, jeg smidt ud af vinduet. Det er nogle penge, jeg har investeret, hvis man skal sige det sådan. Men altså bilens pris jo, hvis man tager den og så tager fra. Fordi jeg er sikker på, at jeg godt kan sælge den til det, den nu koster. Koster 43.000. Det kan jeg i hvert fald godt sælge den for, fordi den har også fået skiftet motor, så det vil sige, at den har 100 km mere at kunne køre på, teorien. Den har 100 km mindre i hvert fald. Så siger 43.000 minus og derfra. Så det er 38.000, jeg så har brugt på den. Hvis jeg så kan sælge den til lidt mere end 43, jeg har planer om, hvis jeg skal sælge den dag, så bliver det til 50-55. Så lad os sige, at jeg får solgt den til 53. Det er 10.000 af. Så er det 28, jeg har brugt. Hvor meget er det så på kilometer, jeg har kørt, for jeg har i hvert fald kørt 12.000 km i den. Så det er 2,3 kroner per kilometer. Og det er jo med forsikring, og det er dieselpenge. Ja, dækken er også ret nye, så det kan man jo egentlig også tage med i handel. Så men ja, 81.078 kroner har jeg brugt på min bil. Jeg ved egentlig sgu ikke, hvad jeg vil sige i den her video her, udover at jeg måske ligner en kæmpe idiot, fordi jeg selvfølgelig har købt en bil, jeg bare tænkte, den går ikke i stykker. Og så gik den i stykker. Men så heldig kan man jo også ligesom være jo. Det var også egentlig også bare mere for en video for at vise, hvad det faktisk koster for at have bil, fordi nu har jeg haft den 3 måneder. Jeg gav 43.000 for den her bil. Og jeg er et par tusind op, eller tusind væk for at have brugt 43.000 på selve bilen ekstra. Så hvis der nu er jer, der overvejer at køre bil derude, overvej det igen, fordi det er eller hvis I sådan har ting, I ikke skal, meget klogt, hvis I har ting, I skal, overvej det igen, fordi det er fucking dyrt. Selvfølgelig, jeg kunne godt vælge at købe en ny bil. Jeg har også overvejet at flexlease en bil, men det har jeg også regnet på, at det vil koste mig 1000 kroner i hvert fald bare for bilen. Så er der forsikring oveni, så er der brændstof oveni. Det koster mig omkring 100.000 for en fed, det er sådan en ret fed bil, men 100.000. Og det vil så ikke være en bil, der ligesom så noget til mere bagefter. Man kan så sige, at jeg har ikke noget værditab på den her bil her, fordi den er så gammel, og jeg har næsten givet den værdi, fordi jeg smidt en ny motor i. Jeg har i hvert fald ikke tænkt mig at sælge den til under det 143, fordi nu har jeg smidt en helt ny motor i, og det er altså, det er trods alt også en omkostning. Stort set 40.000 kroner har jeg brugt på en bil efter 3 måneder kun. Jeg har kørt i den. Det er kraftedeme meget, mand. Hold kæft. Jeg håber ikke, der kommer mere med bilen nu. Nu må godt stoppe med at falde fra hinanden. Der er godt nok lige gået en pære, men så skal det egentlig også være det. Jeg håber, I kunne lide den video. Hvis I godt vil se flere, ligesom den her, omkring biler, eller noget af den stil, så fik jeg også lidt insight i min økonomi. Men hvis I godt kunne tænke jer flere videoer af den slags, så skriv det ned i kommentarfeltet og smid et like for at vise, at I godt kunne lide den video her. Og I kan godt være flere af de her videoer i fremtiden. Og så ses vi bare i min næste. Peace out. By the way, jazz.dk merch. Hehe. 10, skal jeg bare klikke på den der knap? Jeg ved jo ikke, hvordan man gør. Nej, det er bare noget knap.